symboliserer et våbenskjold af Julie-familien, som også er Julies familie. Det er min gode kammerat, som og jeg, som har den tatovering, der er ens. Hvorfor står der pomfrit? Jeg står pomfrit, fordi at det er min elskede, som jeg kalder pomfrit. For første gang, jeg mødte hende, der fik vi pomfritter sammen, og derefter er hun blevet pomfrit.